møde? Det gik rigtig godt, og der er en meget, meget konstruktiv indgang til det her, både fra arbejdsmarkedets parter, men det er det selvfølgelig også for mig, fordi jeg synes, det er helt afgørende, at vi får lavet det her i fællesskab. Kan du pege på noget konkret, som du kan tage til dig og vil gøre til lovgivning? Altså arbejdsmarkedets parter, altså DA og LO, de fremlagde i fællesskab 23 forslag. Dem kigger jeg på, og så drager jeg ellers ud i landet, fordi nu vil jeg ud og samle inspiration, så jeg skal både til det jyske og det fynske, og så regner jeg med at slutte af herovre i København. Fordi jeg synes, det er vigtigt, at vi har en meget åben proces omkring de her ting. Men der er ikke et enkelt element, som du kan pege på, at det kan nok blive til lovgivning? Jeg tror, at der er flere ting, vi kan samles om. I første omgang, der kigger vi på varslingerne og opkvalificering i varslingstiden. Du har fået input fra LO og DA. Er der andre input, du har fået, som er interessante? Jeg har jo allerede fået input fra Metal også, og det takker jeg meget for, fordi jeg synes, at det er helt afgørende at høre, hvilke idéer der er. Jeg tror ærligt talt ikke, at alle gode idéer de er udtænkt på Slotsholmen og lige omkring Christiansborg-miljøet. Så derfor så er det meget vigtigt for mig netop at få input fra alle mulige kanter. De mange ledige, hvor flere og flere bliver langtidsledige, hvornår kan de forvente, at der er konkret handling fra din side? Jeg regner med, at jeg kan fremlægge nogle forslag til forhandling, og så måske også fremlægge nogle lovforslag sådan i løbet af foråret. Så jeg tror, vi skal hen omkring april måned. Tror du kan tage brøden af langtidsledigheden? Jeg håber meget, at vi i fællesskab kan finde nogle løsninger, der gør, at vi kan bekrige langtidsledigheden. Der er ingen tvivl om, at langtidsledigheden vil komme til at stige, og nu er kanonerne så rettet ind, så nu bekriger vi.